Så ikke bare sige hej. Hej. Nå, jamen, jeg kan jo godt få det er bananen. Bananen er med i år igen. Morgen, banan. Hej. Kan du vise, at du er blevet god til her i løbet af formiddagen? Jeg er utrolig god til at spise saltstænger. Lad os se. Fuck ja, mand. Det tog 4 sekunder. Bum. Okay. Jamen, tak for det. Men hey, jeg synes, du mangler en bjørnebryg. Det gør jeg også. Det er du ret i. Men jeg skal lige drikke noget mod til først. det er jo. Hvem har vi? Ej, hvad er det, der ligger der? Det er den lille onkel. Henslæbt i kabinen med hans bedste ven. Det er ved at være frokosttid, kan jeg mærke. Ja, det er korrekt. Så du får din Tuborg? Det er fordi, at livet det skal være lidt grønnere. Jamen, hvorfor ligger du derinde? Det er fordi, jeg får lavet min telefon op. Og samtidig så lader du også op. Ja. Det er meget voksen. Der skal være symbiose med meget. Men har du tænkt dig at være lidt sjovere i dag, end du var i går? Skal lige sidste lørdag i dag? Jeg har tænkt mig at være dobbelt så sjov i dag. Woo! Så det kan kun gå helt galt. Men du kan jo ikke anmelde noget fuld. Nej, så vi skal lige tjekke nogle koncerter, inden det er fuldt, ikke? Ja, fornuftigt. Jamen, tommel op. Jeps. Tak for det. Kan du se jer? Splendid. Yes. Det bliver den fedeste godter video, det her. Jamen, den bliver rigtig sjov, kan man. Nå, men hvem... vil du have æren af... Jeg filmer dig? Ja, så jeg skal også være med. Jeg tror, jeg skal lige... Skal du skide? Woo! Det er smukt. Du er hverken tabt den eller smadret det. Nej. Jeg er meget, meget glad for det også. Bare... Det er så meget her. Tysk jo. Jeg er jo tysk. Nå, men jeg ved ikke, hvad vi skal. Sig noget klogt. Jeg har fået pølser og bacon. Og skinke. Jo. God historie. Ja. Det var ikke særlig klogt. Men jeg kan sige noget klogt nu. Man skal have bjørnebryg. Så skal den ikke være kold. Og man skal ikke tørre. Så får man lidt godt. Det er klogt sagt, Thomas. Man skal huske på det. Tak for hjælpen, godt og 14. Smager faktisk meget. På den dårlige måde. Skal vi over i skrald? Godt. Var det for flot video i år? Det tror jeg, ja. Jeg skal lige filme, at han kommer ud. Tyskeren føder. De skjorte står også utrolig godt til det telt der, faktisk. Ja. Jamen, Tak for det. 344. Er det en mini-tysker, de har slået op derovre? Det er det sgu. Den er lidt mere modern tysk. Hej. Det gik du bare. Nå. Skulle lige sige hej hej. Det er mit store hov. Hej. Jeg forstår det ikke. Hej. Hej. Okay. Sådan noget.